Takk skal jeg ha for den der presentasjonen. Det er jeg ikke så vant til. Men det er godt å være her. Som du kan høre, så er mitt språk litt sånn skandinavisk. Er det ok? Jeg var i Norge i går, så det gjør det enda verre å finne en balanse her. Men skal vi lige be sammen? Takk, Jesus, for at du er her. Med din Helligånd. Og Jesus, vi behøver deg, Jesus. Helligånd, kom. Kom, hjelp oss. Hjelp meg til å dele ditt hjerte. Far i himmelen, hjelp meg. Og Helligånd, kom du og mød den her kirke, de her mennesker. De dyrebare mennesker, far. God Helligånd, kom bare. Gør ditt verk inn i vores hjerte. Vi vil så gerne ha mer av deg. Det er det som betyder mest. Jesus, med av deg. Helligånd, kom du og la ditt ord bli åpenbart i vores hjerte, så vi kan se og forstå hvad du vil her. For jeg velsigne den her kirke. Jeg velsigne den her kirke og lederskab. Far, i Jesu navn. Tak for vækkelse. Takk for vekkelse som er her. Jeg bare får løse det i Jesu navn. Halleluja, Jesus. Halleluja, Jesus. Takk for din nåde. Takk for din nåde. Takk, Jesus. Den hellige ånden er her. Det er ikke alt så lett å tale nå. Man kan mærke, at den helgen kommer, for man er forberedt på det, men den er her. Og jeg kan mærke det også i lovsangen. Og den sidste lovsang med mere dig, det er mine favoritter. Den berører mit hjerte hver gang, når jeg hører den. Så tak for et åbent hjerte og den hellige ånds ledelse, for det er min sang. Det vidste du ikke. Sådan er Gud. Han ved, hvordan han skal gøre, for vi skal føle os hjemme. Ikke sådan? En gang til, tak for indbydelsen og for lov at tale i jeres kirke her. Og sikkert en fantastisk kirke. Jeg elsker at se også fine bygninger, det gør jeg, som en tømmer. Og jeg ser aftenen, når jeg kommer, hvordan og hvorledes. Og så tænker jeg, sikkert en fin bygning. Og så tænker jeg, når jeg ser jer, det er kirken. Sikkert en fin kirke, når jeg ser jer. Det kom til mig, mens jeg ser her og lovsang. Sikkert en fin kirke. I er kirken. Amen. Det er godt med en fin bygning. Den er nogle gange en velsignelse. Men det er dem, som er inde i kirken. Det er jer. Det er os. Amen. Halleluja. Jeg har hørt så utrolig meget godt om jeres kirke. Skal jeg lige hilse og sige. Morten, han har snakket ofte om jer. Og så møder pastor Torben Madsen her på torsdag. Sikkert en velsignelse. Og bare mærke hjertene, ligesom. Det er bare der, ligesom. Tak. Tak, Torben. Og så har vi nogle ting til fælles. Og det er vores gode venner, Leif og Susanne. Og så var de her sidste søndag. Sikkert en tilfældighed. Eller hvad? Det er dem, som vi bruger meget tid på at støtte og be over og sende team hvert år. Og så er det jer, som er ligesom går foran. Tusind tak. Og den mission, det missionshjerte, som I har noget at lære, I har noget at lære os på færden. Og det gør I også. Tak for det. Tusind tak. Det er en velsignelse. Og om jeg skal præsentere mig selv, så ligesom nu har skal ikke gøre så meget ud af det. Nu har Morten sagt en del og nogle ting, som er bedre end hvad jeg kan sige. Tak, Morten. Skal vi prøve at få den her første billede? Jeg ved ikke, om det kommer. Næste billede. Nej, det var et billede før det. Var det ikke det? Jo, det var det. Det billede. Du kan bare flytte. Eller, tag billede, som står først af min familie. Kommer det der?
Der var den. Der var den. Det er min familie. Her i sommer så var det min datter som ble gift, som jeg fikk lov å gå inn i midt i gangen med. Det er helt spesielt. Å ta sin egen datter inn. Og så når hun kom til sin bokrom, så gikk jeg opp på scenen og bydde det velkommen. Så fikk jeg lov å tale, og fikk lov å vie. Så jeg gjorde det hele selv. Det var litt spesielt, det må jeg si. Men, og det er min kone, Jastrid. Hun er en sånn velsignelse. Det skulle være nesten henne som skulle stå. Jeg sa til henne, kan du ikke bare gå opp? Vi er så sammen i tjeneste her så mange år. Og det er så godt å kunne stå sammen som ekteskap, som mann og kone. Det gir en sånn styrke. Det gir sånn et drive, og at man kan stå sammen, velsigne, oppmuntre. Så hun sier til meg, Gud er med deg. Det skal bli godt. Men det er jo fantastisk å ha en kone som bare bakker opp og sier, han er med deg. Og sånn kan vi stå sammen og støtte hverandre. Det gjør vi ofte. Eller det gjør vi alltid, kan jeg si. Så har vi tre børn. Det er min sønn med tre børnebørn som er vårt. Og så er det min yngste datter, Sara, som er sammen med siden av svigermor, som er 82. Det kan man ikke se på henne. Så det er min fantastiske familie, som er en velsignelse. Og vi kommer alle i kirken, og alle er aktive. Det er en velsignelse. Det er helt fantastisk. Og vi ligner meg at Betania, har jeg forstått, liksom, som familie. Jeg har minst 100 av min familie i kirken. Så jeg kan si hva du vil. Det er en velsignelse. Ofte så kan familien bli motstander. Men jeg er i hvert fall 100 familiemedlemmer rundt om som er i kirken. Og jeg kan si at jeg ble frelst i 84. Og det kom ut av den karismatiske vekkelse på feriene, hvor det var teltmøde. Og den karismatiske vekkelse, den kunne ikke komme inn på liksom, det lutherske miljøet. Så det ble liksom litt av en krasj. Men jeg ble frelst på et møde der, hvor 20 av mine kusiner, søskenbarn, kusiner på min alder, ble frelst. 20. Og de er alle med i kirken ennå. Og de fleste av deres børn er også med i kirken. Det er Guds nåde. Det er Guds nåde. Fordi når vi står sammen, og vi ber for vores børn, jo nogle gange så går de ud i verden, det gør de også, men så kommer de tilbage. Pludselig så kalder Gud på dem igen, fordi det som vi lægger ind i dem, det kommer tilbage, det vender tilbage. Så stå i tro. Jeg ved, at det er flere, som står i tro for deres barn. Ikke miste troen. Den kommer. Jeg husker mine forældre, jeg kunne ikke så godt lide det med kristendom, for ligesom på mine teenagers alder. Tanåring eller teenager. Og så husker jeg, at de var sammen i bønnegruppen i vores hjem. Og jeg kunne ikke så godt lide det, så jeg gik ud, og jeg havde mit rum var i kælderen. Så de var i stuen der, og var sammen bare, og det var i ånden, og det var alt det der. Så. Og så og nogle gange tænkte jeg, hvad gør de der? Men ved du hvad? De var sammen, og de bar for os. Og pludselig så bare bør de igennem. Og vi blev alle frelst. Så ikke stop og be. Ikke gør det. Bare hold på. Gud gør sit værk. Jeg vil bare minde jer på det, at han gør det. Bare stå fast. Det bryder igennem. Amen. Halleluja. Så nu ved I lidt om min frelsesoplevelse også. Jeg kan sige, at jeg kom på det møde. Og jeg satte mig ind i salen. Jeg havde ikke været på møde i måske nogle år, fordi jeg var i oprør mod kristendom. Mine forældre var kristne hele deres liv, men jeg orkede ikke mere. Men så kom jeg på det der møde, og satte mig ned, og mødet startede med lovsang. Og Guds ånd kom over mig. Og jeg begyndte at græde, crying, hele mødet. Jeg forstod ingenting. Hvad sker? Og så gik jeg pludselig op på scenen, tog mikrofonen og sagde, tak Jesus, at du har frelst mig. Og siden det, 50, eller nu er det 40 år efter, det er stadig liv og helligånd. Halleluja. Amen. Det er utroligt stærkt. Og jeg tror, vi kan leve i den der dimension.
år efter år. Amen. Jeg har satt en overskrift som jeg bruger hjemme iblant for at minde os på, hvor vigtig det er som kirke at stå sammen. Det er meget enkelt budskab, som jeg har her i dag. Meget enkelt. Og det ligger nu på mit hjerte, det her budskab, som jeg også indimellem minder vores kirke på. Fordi det er så let at miste nogle ting, som er så enkle. Så enkle. Og når vi gør det, så mister vi noget, som Gud vil gøre i vores kirker. Fordi det er så vigtigt at stå sammen. Det ved du som ægteskab, familie. At stå sammen i hjemmene. Det gør, at vores børn de bliver trygge. Ikke så? Og alle omkring os. Det påvirker så utrolig meget, når vi står sammen. Og vi også står sammen med at bygge Guds rige, Guds kirke, Guds menighed. Og et vers, som I kender så godt, og har hørt måske 1000 gange, vil jeg bare minde jer på igen, her i min begyndelse, som står i Matthæus 16, 18. Og det står sådan, hvor Jesus siger, og jeg siger dig, du er Peter, og på denne klippen vil jeg bygge min kirke, og dødsrigets porter skal ikke få magt over den. Nogle gange så tænker jeg, wow, sikkert en magt, den der kirke, som Jesus vil bygge, har. Porter, dødens porter, djævelen, har ikke noget magt over den. Og det er jo ikke bygningen. Det er jo dig og mig. Det er vi som er kirken. Og når vi står sammen, tror jeg, så er det det, som sker, at den der port, djævelens port, den må vi. Den må. Amen. Derfor er det så vigtigt at bare minde os på, hvor vigtigt det er, at vi står sammen. Som jeg siger, og det her gør jeg ligesom med jævnt mellemrum i vores kirke. Og nogle gange, så er vi der, jamen vi står sammen. Du behøver ikke gøre det der. Men nogle gange, så er det profetisk. For det lige om hjørnet, så er det et angreb, som kommer på os og kirken. Men fordi vi har hørt budskabet, så er vi forberedt på, at jamen, djævlen får ikke os i den der fælde. Eller fordi vi er forberedt på det, som Helligånden har lige sagt os. Derfor er det vigtigt nogle gange at bare tale om det, selvom det ikke er noget problem. Så det er ikke, fordi jeg oplever, det er et problem. Jeg taler det. Men der ligger med mit hjerte, at vi må som kirke, med alt det, som vi kan stå sammen, fordi der bryder det igennem. Og det ved I. Det er ikke noget nyt for jer. Men det er det her budskab, som Gud har lagt på mit hjerte, fordi jeg brænder for, at vi som kirker skal bygge sammen, stå sammen. Og jeg tror, at der må vi give plads for den hellige ånd, som må både bygge og styrke os, og også organisere os. Kirken, menigheden, kirken er ikke Jesus fysisk. Jo, han kan godt komme. Det er ikke noget mod det. Nogle gange så kan man se, her på jorden, det er ikke englerne her på jorden, men det er os mennesker. Det er det, jeg mener. Jo, engler kan godt åbenbare sig. Men kirken er ikke Jesus fysisk, eller englerne fysisk, men det er os, som er fysisk her, og som har den hellige ånd i os. Amen. Og vi må minde os på, at det er det, som gør en forskel, og det er det, som er at bygge Guds kirke og Guds rige. Vi har på Færøerne noget, som hedder kap- og roningsbåd. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det helt ret, men I forstår. I kan se billedet. Kap- og roningsbåd. Det er en sportgren på Færøerne. En konkurrence. Og har nogen set den her sport? I har den nok lidt i Danmark også, tror jeg. Og det er sådan en sportgren, som er meget populær på Færøerne om sommeren. Og det er utroligt spændende at se disse her bådene. Også når de øver og så skal være med. Fordi det er så vigtigt, at de her i bådene, at de står sammen. Tænk om en, som var i båden der, tænkte, nej, jeg gider ikke med. Jeg sætter mig på den anden side, og den anden vej. Det duer ikke. Og nogle gange tænker jeg, må vi i kirken gøre det nogle gange?
Og plutselig så, nei, det gir jeg ikke mer. Jeg gør det på min måde. Så jeg liksom tager liksom den her år, og bare for liksom få lidt forandring i. Men det dur ikke. En båd, som gør det, den vil miste hele farten, og ja, måske bliver den ligesom, ja, kan ikke være mere. Og tænk, det er en, som styrer båden. Tænk om, jeg mener, de må ligesom have tro på ham, som styrer, at han ser målet, og han går i ret retning. Nu er det ikke sådan i kirken, at det er en, som styrer. Vi er et lederteam, som står sammen. Men alligevel, så er det den hellige ånd, Jesus, som er står for, som vi må stole på og tro på, at han styrer gennem os. Amen. For at komme i mål. Og nu ved jeg, at det ikke er på samme måde, at vi skal have et sådan, så er det færdigt. Vi holder på hele livet, indtil Jesus kommer tilbage, eller når han tager os hjem. Men det er vigtigt, om vi skal have den farten, og vi skal være med, at vi er roen den samme vej, at vi står sammen. Så kommer vi fremad. Og det er vigtigt. Og det tror jeg. Jeg tror, vi gør det. Men nogle gange, så kan vi miste fokuset. Og et, som ligger på mit hjerte, et af mine yngles skriftsteder, eller bibelvers, det er i Matthæus 5:9. Det er så enkelt, at man nogle gange, så ser man det ikke. Salig er de, som stifter fred, hvor de skal kaldes Guds børn. Det må der være kirken. Amen. Særligt er de, som stifter fred, for de skal kaldes Guds børn. Det er os. Vil du være et Guds barn? Så et af kendetegnene. Fred. Vi giver fred. Vi arbejder på, at det skal være fred. Det er ikke alt så let. Slet ikke. Vi er mennesker, som møder forskellige ting. Og det kommer vi at gøre. Alt livet. Men hvordan takler vi det? At vi beder Gud hjælpe os. Hvordan vil du gøre? Fordi når vi lærer det, og jeg har brug for at lære det om og om igen, for nogle gange så falder det i gulvet. Men jeg kommer tilbage. Gud hjælp mig at være en som skaber fred, og som hører det. Så er man nødt til det. Ikke så? Fordi man møder så mange ting. Hvordan takler vi det her? Jeg har et billede her, som jeg fandt for mange, mange år siden. Jeg var ungdomsleder på den tiden, tror jeg. Men det her billede, jeg elsker det billede her. For det siger så meget, og så ligesom, så enkelt. Og det står i Markus 3, 24, 25. Hvis et hus, rige, er kommet i split med sig selv, eller strid med sig selv, så kan det hus ikke bestå. Og så har vi tegning. Den der store fisk, den skal jo være vores fiende, djævelen. Og det er lidt små fisker. Det er os. Og du kan se, at det er lidt som, de har ikke, ligesom, de går ikke den samme vej. Og der er det lidt lettere for vores fiende at slå os på en måde, på forskellige vis. Og jeg tror ofte, så er vi som kirke, og jeg snakker også om os på Færøerne, der hvor vi mister nogle ting. Og pludselig så kan man mærke, at nej, det bryder ikke igennem. Hvad sker det her? Hvordan gør vi det her? Og så har jeg også et billede her, som har hjulpet mig så enkelt. Hvad er svaret på det her? Nogle gange er det så enkelt. Det kommer an på, hvilken side du står på. Nej. Det er 6 det her. Det er 9. Nogle gange skal vi bare gå på den anden side og se, hvad mener du? Jamen jeg har ikke set det der. Og pludselig så kan det komme en forståelse ind i kirken, ind i vores liv, fordi vi hjælper hinanden og ser tingene på forskellige sider. Vi mennesker, vi er ofte sådan, at vi ser det på, jamen jeg ser det sådan, og det her ret. Nej, gå over på den anden side. Så pludselig så er det åbenbaring der. Og freden kommer ind, og man bliver stærk igen. Amen. Jeg har et hjerte for kirken, menigheden. Vi skal stå sammen. Jeg tror, det hjerte
er for Jesus. Han elsker sin kirke. Og hvem vil det mer enn ham? Derfor tror jeg at vi må komme igjen der. Gud hjelp meg. Gud hjelp meg til å være med til å bygge din kirke for fred. Selv om vi noen gang, vi skal ikke gjøre kompromis på det som er sannheten. Det er ikke det jeg mener heller. Men noen gang så er vi nødt til å se sannheten på forskellige retninger for liksom for hele bildet. Så forstår vi hverandre bedre. Og det tror jeg på. Og jeg tror det er også det som gir oss den nåde av Guds kraft og Hellig Ånd som også rører mennesker. Så vet jeg også, selv om ikke alt er helt som det skal være, så er Gud nådig. Bare så jeg vet det. Det er ikke der jeg er heller. Så er han nådig. Takk og lov oss. Fordi vi kommer aldri dertil at vi blir liksom fullkommen. Men vi kan i hvert fall gå efter det og bli bedre og bedre som dagen kommer. Og når vi får åpenbaring av noen ting som Gud viser oss, så vokser vi. Så blir vi stærkere. Både som menneske og som kirke, tror jeg. Så jeg har et hjerte, og det er det som, derfor jeg kommer her, kan jeg være med til å velsigne. Forløse Guds nåde, og den der vi står sammen om å bygge det som Gud vil. Her på jorden. Så mennesket kan merke at han er her. Jeg opplevde det for noen år siden, vi hadde en nabo, som var sånn en spirituell, han var meget åndelig, men ikke bare Jesus, det var alt mulig. Litt forvært og sånn sjælisk på forskellige måder. Og noen mennesker, de kunne ikke så godt lide ham, for han var litt sånn spooky. Men han var min nabo, og hver gang jeg så ham, så snakket vi sammen, og vi ble liksom, ja, og så sa han en gang, kom en kop kaffe. Men han ville ikke, men en gang, så kom han. Han kom inn i vår stue, han liksom kom inn, han gikk rundt sånn, god atmosfære. Atmosfæren er stærk, liksom. Han var ikke kristen, men han kunne mærke atmosfæren. God atmosfære. Og tenkte, wow, takk for det. Liksom, jeg ble oppmuntret av en som var litt sånn vild. Fordi han kunne mærke den atmosfære. Og det tror jeg. Og jeg kan mærke den her også i dag. At være sammen med jer. The sweet spirit, når vi har singet lovsang. Jeg kunne mærke nærvær. En god atmosfære. Men vi må ikke misse det der. Vi må forstærke det. Jeg tror vi kan forstærke den, når vi ser og får den åpenbaring av, vi vil stå sammen. Som Guds menighet, Guds kirke. Og det der vil folk mærke, at det er godt å komme i kirken, og de åpner sitt hjerte, og Gud kan få lov å møde mennesker, der hvor de er. Og det gør han også. Og det tror jeg også er her. Det er ikke det, jeg mener. Men bevar og bygg på. Gå lenger i å bli stærkere i å stå sammen. Og jeg tror også, det vil påvirke, at mennesker vil komme inn, for de kan mærke atmosfæren, ikke bare i kirken, men utenfor. Fordi vi er utenfor også, i vores dagligdag. For et år siden, så kom en mand med sin familie, første gang på møde, på søndagsmøde. Det var lige efter påske i fjor. Og han har været kristen, men var ikke sammen med Gud i mange, mange år. Men pludselig så våknede det op i ham, jeg vil søge nogle kirker. Og så kom han i vores kirke. Fordi det var nogle ting, som bare, han ville komme og prøve kilden. Han kom fra den lutherske baggrund. Og så kom han ind, og jeg ved ikke, om det var tilfældigt, men lige der, så var jeg i kafeterien. Og jeg gør ofte det, hvis jeg ser mennesker, så tænker jeg, hvem er de? Så når de kom ind ad døren, jeg har aldrig set dem før, så bare gik jeg direkte til dem, så hej, velkommen, kom for kaffe og sådan ting. Og ved du hvad? Uden at jeg tænkte på det, men senere, når han er vidne, han fik en møde med Gud, lidt længere af vejen, så sagde han, jeg kom ind i kirken, og det var nogen, som bare kom løbende ned og sagde, hej, det gjorde noget med mig. Det er derfor, jeg er her. Og sidste mandag, så kom han til mig og sagde, jeg har fået nogle mærkelige ord, shimbrala. Det er tungtale. Sidste mandag, på bøndemøde, tænkte et år siden, og nu har Gud ligesom mødt ham og hans familie. Og jeg tror, det er den atmosfære, vi kan sammen forløse. Jeg gjorde ingenting. Jeg vidste ikke heller, hvad skete. Han bare... Og jeg tror, det er det, vi skal også komme til at se. Også her i Danmark. Her i Betania.
rundt omkring. Vi skal jo selvfølgelig også ut misjoner og det som vi er så sterke i å gjøre. Men vi skal la kirken være et senter, et atmosfære av Jesus. Nærvær og stå sammen. Det forløser Guds ånd og Guds kraft inne i mennesker. Amen. Halleluja. Så et annet bilde her. Enkelt, hva? Så enkelt. Når vi står sammen, så har vi kirken her. Kære mennesker. Kære oss. Da har djevelen ingen sjans. Han må flykte. Så enkelt, men så sterkt. Amen. Jeg tror vi må på nytt om igjen overgi oss til Jesus, men til hverandre også. Det er det som jeg lever med. Jeg vil lære oss, Gud hjelp meg til å overgi meg selv til mine brødre og søster, til kirken. Og være en del av den som gjør at den blir så sterk. At djevelen, han har ingen sjans. Og jeg tror det er liksom, det er så enkelt at vi glemmer det. Men kan vi overgive oss til det der? Når vi kommer hjem, jeg tror ikke vi skal bare gjøre det i en kirke når vi er sammen, men når vi kommer hjem og tenker på det på mandag, tirsdag, Gud, jeg vil gjerne være med i det her. Fordi da tror jeg at som tiden kommer, så forløses mer og mer Guds ånd og nærvær, og at mennesker blir møtt. Ikke bare i kirken, men der hvor du er også. Skyggen. Hvorfor ikke? Skyggen skal komme og møde mennesker. Måske er det profetisk. Og noen av jer vil oppleve at din skygge vil helbrede mennesker i tid som ligger foran. Ikke langt foran, men her. Ta den der profetisk. Finn et lys og få skyggene liksom, så mennesker kan merke. Jamen det står i Bibelen. Og skyggen var nok til at mennesker møtte Jesus med Guds kraft. Hvorfor ikke det? Måske var det et ord til noen her. At din skygge vil gjøre at mennesker opplever Jesus. La oss komme inn i hans nærvær. Og stå sammen. Halleluja. Kjembra sekila bandos og kondoriara sekida la bandoriara de. Halleluja. Får du noe av det her? Forstår jeg? Jeg forstår min dansk-norsk? Ja, det er den Guds ånd med tydning som er med, tror jeg. Den hellige ånd. Det er derfor jeg ber Gud hjelp meg. Halleluja. Gud er gått så god. Hans nåde. Det er helt fantastisk. Tenk at jeg kan med Guds nåde være med til å tale om ham som er det beste her i kirken. Det er Guds nåde. Morten har sagt, Paul, det er din tid. Nei, jeg tror ikke jeg kan gjøre det. Jeg klarer ikke å liksom, få mitt budskap frem på et annet språk. Men jeg tror det begynner litt at nåden er over. Jeg må tro mer. Unnskyld. Jeg tror jeg har den her troens ånd, men på noen områder så har jeg brug for jer og hjælpe mig. Og sådan er det med troen. Du er stærk på nogle områder. Du kan styrke med din tro på et område. Så kan jeg styrke på nogle andre områder med min tro. Og sammen, står sammen, så bliver det stærkt. Halleluja, halleluja. I Hebræerbrevet, det du kan det der, 10-24, så er det sådan. Lad os give akt på hinanden, så vi tilskynder til kærlighed og gode gerninger. Og en parentes, og få hinanden at brænde i kærlighed og gode gerninger, står det i Bibelen. Bibelen. Og lad os ikke svigte vores egen forsamling, som nogen har for skik, men formane hinanden så meget mere, som I ser, at dagen nærmer sig. Og det gør mange ting selvfølgelig. Ved du hvad? Bibelen er fuld af de her ord. Kom, lad os komme sammen. Stå sammen. Jesus ved, det er derfor han snakker til os om igen. Han ved, at når I kommer sammen som hans lem, så bryder det løs. Så kære venner, som jeg siger, mit folk, kom. Lad os være med og påvirke verden, som ikke altid er så dybt, og nogle gange så enkelt, at vi ikke ser det, at vi står sammen. Vi bygger sammen. Vi giver os til hinanden, for det her er vigtigt. Men ved du hvad, at det ikke er noget ting i verden, som er mere vigtigt, tror jeg i hvert fald,
at bygge Guds rige og hans menighet. For det er, Guds, det er jo det som er Guds kraft på jorden. Kan vi forstå det der? Kan vi få det inn? Jamen, det som vinner over djevelen, dødsrikets porter, det er nemlig at vi som kirke gør vores del. Gør det som ligger, som er det som Gud vil vi skal gøre. Og det er med, også det med kirken og stå sammen. Så kan jeg sige, at når vi skal jo nå mennesker udenfor kirken, men nogle gange så må vi minde os på, vi skal også nå kirken. Og det er der, det er det her budskab, som skal til for, at vi skal nå kirken og stå sammen. Så får vi den kraften, som slår til, også når vi skal have den der kaprøgning, der kommer det fart på, fordi vi står sammen. Amen. Eller det her bibelvers, som jeg elsker, og I kender det så godt. I har læst det 1000 gange. Men det er det, som Gud har lagt på mit hjerte. Bare minder jer på. Kom on, lad os tage det der. Da de havde bedt, rystede det sted, og de var forsamlet. Og de blev alle fyldt af den hellige ånd. Kjembra seg kinde deg. Og de forkynte Guds ord med frimodighed. Forkynte Guds ord med frimodighed. Hvorfor det? Fordi de stod sammen og ba sammen. Var sammen. Og det forløste Guds ånd. Halleluja. Det er så enkelt at vi glemmer det. Og så forkynte de. Vil du ha frimodighed? Og forkynte Guds ord. De var sammen. Du kan læse de vers som er før det her. De stod sammen. De kom sammen i ett, liksom. Åh, Guds ånd møtte dem. Og de ble, ja, jeg har brug for at bli fyldt igjen med Guds ånd. Om og om igjen. For noen gang så kan jeg liksom miste kraften av noen ting som jeg på en eller annen måte ikke var liksom forsiktig med. Og så må jeg komme igjen. Kom og bli fyldt av den hellige ånd. Halleluja. Jeg tror det er viktig. Det er lidt norsk, det der. Men det er okay, ja. Det er vigtigt, at vi beder fra vores lærer. Det er i mig også. Det er vigtigt. Fordi når du gør det, så kan det forandre os. Om ikke os, så kan det forandre dig. Bøn har den der egenskab, at når vi beder, så forandrer det mig også. Fordi vi giver os til Gud i vores bønner. Så gør det. Er det nogle ting, som du ikke er helt okay med? Som jeg siger, eller som kære ven siger, så bare be. Be for os. Vi er mennesker, som er ufuldkomne, som prøver på at gøre vores bedste. Og nogle gange så er vi der, jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal gøre det her. Så hjælp os, be for os, som pastor. Vi er tjenere, hørte, som prøver på at gøre det, som er det bedste. Og nogle gange så kan vi også tage nogle afgørelser, som måske ikke er helt, som det skulle være. Så giv os noget. Gud giv os noget som mennesker. Jeg har et hjerte for leder også. For jeg ved, hvor vigtigt det er, at vi får noget. Vi giver noget til hinanden. Også at lave noget fejl. Men alligevel, at vi kan tilgive hinanden. Og så, for når vi tilgiver hinanden, så står vi sammen igen. Det er en kraft at tilgive. Det er sådan en kraft. Prøv det i ægteskab. Det er en kraft, som løser op i det ægteskab og tilgiver. Jeg har det sådan, at med min kone nogle gange, vi er ikke fuldkommen heller, skal jeg lige helst at sige. Nogle gange så er jeg lidt i kød og kan blive lidt irriteret på nogle ting. Og det sker nogle gange. Ikke så for længe siden, så før vi gik i seng, så var der nogle ting. Og jeg orkede ikke ligesom at tage den der. Så jeg sovner. Men jeg gør det hver dag, så begynder jeg dagen sammen med Gud. Kaffe, Guds ord og lovsang. Det er sådan min dag. Den er, hver dag, så begynder jeg med det. Og ved du hvad, når man begynder dagen på den måde, ved du hvad det første, som sker? Sidder der og skal læse. Paule, hvad med foregår? Gud, jeg skal læse nu. Hvad var det med din kone i går? Og så, hvis jeg er åben for den hellige ånd, følsom, så følger jeg det, som den hellige ånd siger til mig. Og nogle gange, så er han ikke oppe, eller ikke vågnet, så siger jeg, okay Gud, når hun vågner, så giver jeg et løfte, så skal jeg gå til hende og bede om tilgivelse, med en gang. Men der fungerer det også, så kan jeg begynde at læse igen, fordi jeg har sagt et løfte til Herren, om at jeg skal gøre det, jeg vil ikke, hun skal få lov til at sove og hvile sig. Hun har brug for det.
Og så når hun våkner, det første jeg gjør, eller nesten det første i hvert fall, så går jeg inn der hvor hun sitter med sin Bibel og bønn. Kjære, tilgi meg. Og så liksom er himmelen vidt åpen igjen. Amen. Jeg tror livet skal være så enkelt. Men det blir det når vi er sammen med Jesus. I hvert fall så ofte som vi kan. Om du kan gjøre det ved det, men så ofte som du kan. Fordi da er Helligånden der og hjelper deg. Sånn er det i hvert fall. Enkelt, så enkelt, men så kraftfull. Da bevarer vi enighet. Og våre børn, de merker det også når de er hjemme. De elsker å være sammen med oss. De merker den atmosfæren. Mine børn pleier å si, og jeg håper vi får et ekteskap som I to har. Og det er så deilig å høre. Vi håper vi kan få et ekteskap som I har, sammen. Det er deres visjon og drømmer. Tenk Gud, takk. At vi kan gi den atmosfæren i vårt hjem. Jeg tror på det å stå sammen. Det er enkelt, men ikke alltid så lett. Det vet jeg. Gud hjelp meg. Vær meg nådig. Og den bønnen ber jeg ofte om igjen. Jo, jeg faller, men jeg reiser meg igjen. Reiser meg igjen. Jeg tror på familien. Jeg tror på kirken. Jeg tror på oss. På deg. Halleluja. Ja, men tid går. Bare litt til. Ok, litt mer, eller skal jeg... Litt, bare litt, ok. La meg ta la meg ta den her med. Å tilhøre, å tro, å bli en disippel. Noen gang, og det faktisk det som jeg snakker litt om, kan man si, i menigheten. Fordi mennesker, de søger en plass hvor de kan tilhøre. Hvorfor det noen som går i forskellige klubber? Alle mulige slags. Fordi de vil gerne tilhøre et fellesskap. Det noe som ligger i vores menneskes hjerte. Alle gør det. Og noen gang, jeg har ofte tenkt, jamen, da du gir ditt liv til Jesus, og blir en disippel, så kan du tilhøre kirken. Men plutselig så fikk jeg høre en gang, nei, mennesker skal komme til å tilhøre først. Fordi når de tilhører først, det vil si vi åpner oss for andre mennesker som kommer inn, så åpner de seg for troen som vi forkynner. Og når de åpner seg for troen og tar imot Jesus, jamen det da vi skal begynne på discipleskap. Så jeg tror en måde, hvor vi kan nå mennesker som ikke er frelst, det få dem dertil, hvor de tilhører. Og et eksempel, jeg tar det kort, det når Jesus møtte Zacchaeus. Du kjenner det godt. Jeg kommer ikke inn i den der. Det er så enkelt. Men hva gjorde Jesus? Sa han til Zacchaeus. Omvend deg. Nå. Nei. Han sa, i dag skal jeg bli med deg hjem og spise sammen. Han fikk Zacchaeus å tilhøre. Og plutselig aksepterer han. Jeg aksepterer. Og plutselig så møtte han Jesus. Og hva gjorde han så? Han begynte å gi ut av det som han hadde stjålet. Og 4 ganger mer. Det kan du lese om i Markus. Nei, Lukas, kapittel 9, 19. Der hvor jeg er nå i hvert fall. Det vil si han omvendte seg. Fordi han opplevde at det ble en plass å tilhøre sammen med Jesus. Og så ga han igjen det som han hadde stjålet. Han ble en disippel. Jeg tror også vi kan gjøre det som kirke enda mer. Og få mennesker å oppleve at de er så liksom, ja, aksepteret av oss, at de bare åpner seg de hjerte. Det er en måte å vinne mennesker. Da blir vi ikke så krampaktige, du må bli frelst nå. Nei, kom og bli med i fellesskapet. Åpne vores hjerte, åpne vores liksom, kirke og hjem. Og som jeg tror også den her, som kom inn i vores kirke for et år siden, han er faktisk politimann. Så han har nok sine øyne åpne. Han er også narkopolitiet. Den der som ble frelst, eller som fikk den hellige ånden og begynte å tale tunga. Han opplevde bare noe som omfavner det. Fordi vi har i kirken nå noen ting som heter, hva heter den tjeneste, hvor vi, trivselstjeneste. Vi har noen folk, den er liksom undercover. De har en oppgave å se efter nye mennesker som kommer. Snakke med dem, bare liksom hjelpe dem,
servisere dem og være venner med dem. Det gør at de kommer tilbage. Og vi vinder mennesker, som kommer bare for at se og tjekke. Det er ikke alle, som vi fanger, fordi det er vi fanger mange, som kommer ind og besøger os. Det er jo fantastisk. Det er noget. Men jeg tænker, det er så enkelt, de kommer her. Hvorfor ikke gøre ligesom umæg for at få dem at tilhøre? Og så sker det der, at de åbner deres hjerter. Og være med at bygge det, som er Guds rige. Så lad os være som Jesus. Det kan ikke være et bedre eksempel. Lad os være som Jesus. Det lyder næsten som om det er tilbud, men det er det vigtigste. Ikke så? At vi åbner os for mennesker som Zacchaeus. Han var ikke nogen mennesker, som folk kunne lide, men Jesus kunne. Og han blev frelst. Så han fik tilhøre fællesskabet. Og det var det, som Gud gjorde. Og om jeg skal slutte med det her. Nehemia, han var en specialist i at få folkene at stå sammen og bygge murene. Han motiverede dem. Han fik dem at se, hvad sker, når vi bygger murene. At det er beskyttelse. Det er noget, som er vigtigt for os. Og så var det med hele kirken, om jeg bruger det terminologi, at bygge kirken og stå sammen. Og de kunne rejse op den her mur, og det var stor modstand. Men de stod sammen alligevel. Skulder med skulder. Og det tror jeg er meningen. At stå sammen skulder med skulder. Altså at bygge det her. Være sammen om det her. Og jeg elsker den der slutningen, som man kan læse om Nehemia, som havde bygget muren og fik folket med til at bygge det. Det var at fienden, det stod sådan, da alle vores fiender hørte om det, og alle folkeslagerne omkring os så det, forekom det dem meget forunderligt, og de forstod, at det var Guds vilje, at dette arbejde var udført. Og på en anden oversættelse på færdsk, blev de bange og blev mindet i sin blev mindre lille i deres egne øjne. De forstod, at dette værk var med hjælp fra Herren, hans vilje. Og det tror jeg, vi skal også vise, eller være et vidnesbyrd om som kirke, at de udenfor kan se, jamen de står sammen. Det må være Herren, som er med dem. Og det var lige det, som skete. De, ligesom, de som var fiende, de som var folkeslagerne, kunne bare se, det må være Herren. Og nu har vi jo bygget, og det har I også gjort her, et fantastisk flot hus, og har nogle tjenester, som er stærke. Folk må tænke, det må være Herren. Men vi bliver nødt til hele tiden at stå sammen om, jamen det er vigtigt det her. Og som vi gjorde også i, vi har det hus der, som er 3.500 kvadrat. I en lille bygd på 100. Men jeg husker, når vi begyndte, vi har bygget det hele næsten frivilligt. Det tror jeg, I har gjort. Ja? Frivilligt. Næsten frivilligt. Næsten alt. Også det her, ja. Og det er betalt. Også det her. Ser du det? Jeg tror, jeg er hjemme. Men folkene, når vi begyndte at tænke, hvad gør de der? De er helt åndssvagt. Men så begyndte muren at komme op, større og større. Og pludselig så begyndte alle de her ligesom, mobbing at falde ned. Fordi de så, Gud var med dem. Og det er en vitnesbud. Det her er en vitnesbud for mennesker. Når man står sammen. Ved du hvad? Vi er i en ny tid. Lad os igen stå sammen. Lad os overgive os. Det er der mit hjerte og mit budskab i det. Lad os overgive os og stå sammen. Så vi skal få lov til at nå. Jeg tror, det er vækkelse på vej til Danmark. Det er måske nogle pladser, men det er mere på vej. Det tror jeg, det er det. Ikke bare fordi jeg kommer her, men jeg kan bare ligesom mærke, det er nogle ting, som Gud vil gøre. Og han gør. Amen. Så kære menighed, skal vi ikke bygge Guds rige sammen? Guds kirke sammen her i Betania. I går, ja, du gør din del. Fordi da vi går vores del, så kan Gud give vækst. Det er sådan der. Du kender det her skriftsted. Korint kapitel 3. Så vi giver Gud vækst. For vi gør det, som ligger på. Det er som er givet til os. Halleluja. Halleluja. Gennembrud kommer. Men det får fienden at blive lille i deres egne øjne, fordi vi gør det. Halleluja. Halleluja. Halleluja.